Rosa. Ja. Godt. Hej mennesker! Og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave fotoboot challenge. Yes. Undskyld, vi skal lige have folk i baggrunden. Vores forældre er lige kommet hjem og løbetur. Yes, saying. Yes. Nå, lad os komme i gang. This is gonna be fun. Feeling dizzy. Feeling like an angel. Hello. Jeg får mega mind. Jeg er det Jan. Det Fordi vi er én person. Vi er én person. Godnat på den anden. Godnat. Ah! Hvad laver du? What's up? What's up? I'm feeling quite Okay, ja. Next one. Hej alle sammen. I dag har jeg ikke Mathilde med. Selfie. Hello from the other side. Hej. Hello. Hej mennesker. Vi er lige taget til Paris hurtigt. Så tak fordi I så med i den her video. Ej. Og ja, vi ses i vores næste video. Så vi tænkte, vi lige ville vise vores hund. Det er Alfie.